Kan I ikke se det? Gode gamle stivstikker, Kenny. Kajtede sportsnørd, Kenny, har langt om længe fået noget på den dumme. Hvad er det, Kenny har fået på mig? Ikke på dig. Du er sin tissemand, Robert. Han sagde tissemand. Jeg Kim siger, jamen, det er så dejligt for dig, og tillykke med det, Kenny. Jamen altså, stakkels lille Kim, det må have været som en eksplosion på en glasurfabrik. Nej, Kim siger, kan du overhovedet få den op at stå? Ja, kan du overhovedet få den op at stå? Er du nogensinde knaldet, måske? Det gider jeg sgu da slet ikke til noget. Det er herreklam. Det kan man få børn af. De skider i bukserne. Ja, det har du da også gjort. Ja, det har jeg sgu da også. Hvordan fanden kunne du vide det? Er du en spåkælling? Kim har sagt, altså, børn, der skider i bukserne og spåkunder, nu bliver sexosen lidt for stærkt for mig. Jeg tror, jeg går op og onanere. Nå, men altså, Kim har sagt, at jeg... Hvad er det, Kim har sagt? Kim har sagt, at jeg er god i sengen, og det er jeg simpelthen så lykkelig for. Det gælder bare om at komme godt fra start og få en solid rejsning. Fordi hvis man ikke kan få den op at stå, så er man altså bare fuldstændig færdig. Det er jo en ond spiral, man ryger ind i. Jo mere man kigger på sin tissemand og skriger, kom så for helvede, din lille røde satan, jo mindre bliver den. Og så pludselig siger damen til en, jamen så prøver vi igen en anden gang. Og når først den med lidenhed har meldt sig, så er man jo altså fuldstændig færdig. Men det skete ikke, Kasper. Jeg kunne. Jeg knaldede Kim uden at skulle sige undskyld og græde og vente til hun faldt i søvn. Nå, ja. Så lykke med det. Det var dejligt.